Og velkommen til en video. Jeg er fødselsdag i dag. Yes. Så like og subscribe. Og del den her video, fordi at, det vil være mega fedt. Fødselsdag. Og vi har lige nogle musik her. Der. Og så har vi nogle spørgsmål. Finder du spørgsmålene? Yep. Lige herhen. Se. Jeg kan bare finde ud af det her. Se alle. Okay. Første spørgsmål fra Lise Marie 0706. Er Sisse og Lise fra jeres klasse ikke bare helt vildt søde og lækre? Nej. Ja, nej. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Nå, fra Tibet. Hej. Kan jeg Stine? Hej. Skal jeg sige? Ja. Det gør vi på et tidspunkt. Men helt vildt komme på. Det er ikke. Sådan lidt for sjovt. Boller i tit. Ja. Ind og ud. Højre, venstre, også i nummerslår. Alt det der. Mikrofon og Sony Vegas. Kom nu ind i kamp. Fakes. Ja. Men Sony Vegas er fucking dyrt. Og det er svært at crack. Det koster 4.000, og vi kan ikke få det cracket, vi har prøvet. Mikrofon. Ja, det går. Det er musik, det skal lige sidste non-copyright. Vi kan blive partner. Ja. Aspen Faber i meget. Ja. Ja, nu er det der langt. Jeg ved ikke sådan en. Jeg er sgu. Faber mig, ja, det er godt. Hvad er jeres livret? Burger. Min livret er pandekager. Det er simpelthen sådan nogle fans. Hvad skal I efter 9? På en time. 10 klasse på Vene efterskole. På Vene. Ja. En joke. Hvis Hvis I ikke hørte det som Maltes tidsmand. Jeg ved ikke hvor højt. Jeg tror det var det. Var det ikke? Det var okay. Vil vi sige noget? Nej, det tror jeg ikke. Direkte nej, pølle. Like den her video. Jeg har fødselsdag, så please. Man skal gøre, hvad fødselsdagsbarnet siger. Hold nu kæft. Det er da alligevel. Abonner. Det vil være så dejligt. Og del med dine venner, for du må have nogle venner. Gerne det er godt nok træls for dig. Synes jeg det er synd for dig. Og så skal du bare gå på Jeg har en trøje. Facebook og Facebook. Nu jeg tror det var din mave. Nå, men så har I fået en ordentlig stol. Kan I vise? Unboxing. Yeah. Nej, roligt. Før var det den her. En blå, herlig grim stol. Min ven. Forholdsvis. Så har jeg fået den her. Ja. Noget andet. Og de her sko. Så venstre. Det var det her. Den her video. Subscribe, like og alt det der. Og så stil spørgsmål ned i kommentarerne, så vi kan lave en tur. Hej.
Hej.